Hej alle sammen. Vi er lige blevet færdige med at indspille Carpe Noctem i dag. Ja, og det er Marlens sang. Vi sidder her i et studie oppe i Silkeborg, og vi vil gerne introducere to herrer for jer, som vi er gået i gang med at producere en del musik sammen med, som vi skal udgive her inden så længe. De sidder her, de kan lige introducere sig selv. Jeg hedder Michael Waitswood, og jeg står, det er mit studie, vi indspiller i, og vi laver forskellige instrumenter. Ulrik spiller klaver, og jeg spiller lidt bas og andre ting, og programmering står det for. Og så producerer vi deres dejlige musik. Ulrik? Ja, jeg spiller piano, og vi blander faktisk klassisk klaver med rap og hiphop og lounge og rhythm and blues, soul. Så det er en meget blandet omgang, vi laver. Og det, ja, vi har det rigtig sjovt med det, og vi håber også, at den, der lytter til det, får en stor oplevelse ved at høre de her fantastiske tekster, som vi to drenge har skrevet. Det er helt fantastisk, hvad de kan. Det bliver skide godt det her, mand. I kan godt glæde jer. Vi ses derude.